fået at vide, at jeg skal træde vande. Og jeg husker, det var noget i denne her retning. Så hvis der er nogen af jer derude, der er med, så er det dejligt. Og ellers så kommer der sikkert flere til lige om lidt, mens jeg træder vande. Nå, spøg til side. Men vi ser lige, klokken den render hen mod at blive 19.00, og så er vi klar til at lave en Fibermood release lige om lidt. Allerede nu, hvis der er nogen, der kigger med, så må I da gerne kommentere på lyden og alt det der, og udseende. Ah, men lyset måske. Ja, og hvad siger tiden? Vi tæller ned. Vi vil gerne lige høre lidt. Ja. Se om der overhovedet er nogen, der har tid i aften. De skal i hvert fald ikke se fodbold. Det kan man selvfølgelig godt. De skal ikke se dansk herrefodbold. Og så har vi debatteret det emne. Sådan. Du er klar til fest. Jeg er klar til fest, får jeg at vide. Og der er fin lyd, og du ser knaldgodt ud. Ej, tusind tak for det. Hvor godt. God en at starte på. Ja, så vi nærmer os klokken, den er 19.00, og så lister vi lige så stille i gang med denne her special edition, special number one, Fibermood. Den femte udgivelse i år, og Fibermood har ændret lidt på konceptet, heldigvis kun meget lidt. Men de har simpelthen drømt om at lave sådan en lidt eksklusiv udgave af magasinet, og det er så det, der er kommet her i special number one. Det, der først og fremmest man lægger mærke til, det er, at det er sådan et meget eksklusivt blad, i sådan en meget glittet, ligesom sådan et Vogue-blad, og med hvad hedder det, guldprint og sådan noget. Så det tager sig lige lidt ekstra eksklusivt ud. Og hvad er det så, der sker herinde, ud over det, vi normalt kender fra Fibermood? Det er faktisk det, som jeg har drømt om, modeverdenen skulle tage til sig. Det er, at de fremhæver tidligere designs og siger, at det, vi har lavet tidligere, det kan I sagtens bruge igen. Det er super godt at gribe ned og finde et af de gamle blade og sy op efter det igen. Har man ikke det gamle blade, så må man ud og investere i bladet igen selvfølgelig, eller investere i bladet. Men det er altså krydret med nogle af de tidligere modeller, som er vist i bladet, men hvor mønstret findes i et tidligere blad. Men der er masser af mønstre i det her blad. Og ævl og kævl og alt det der, vi skal jo bare i gang. Men jeg kunne godt lige tænke mig at høre, hvor I sidder henne derude. Det er så skønt at følge med i, hvor I er fra rundt omkring i landet. Jamen, vi har i hvert fald en fra Møn. Der er en fra Møn, der lige har meldt ind. Hej til dig over på Møn. Ja, og det kommer bare undervejs, og I ved, I skal spørge undervejs med spørgsmålene. Lone, hun sidder her bag ved kameraet, og sætter links op på de ting, vi snakker om. Så nogle gange skal man måske køre lidt op i kommentarfeltet for at finde linket på det, man har spurgt om. Men ellers er vi her jo i morgen til at tage telefonerne. Nu kan telefonerne ikke ringe, de er lagt tyste hen. Og ellers skriver I en mail til os, hvis der kommer spørgsmål ud over det, vi kan nå at svare på her i løbet af i aften. Godt, så siger jeg Kalvehave, Skanderborg, Hornslet, Løgum Kloster, Græsted, Horsens. Det kan jeg ikke huske alt. Det er Kalvehave, Løgum Kloster, Græsted. Hele Danmark sidder med. Det er skønt. Dejligt. Yes, men lad os starte med bladet. Stofferne, de ligger her. Kæmpe pigerne i butikken, inden de gik hjem, de sagde, Lene, du skal da have en skammel at stå på, fordi det er jo stakket op her, men jeg tror sagtens, I kan følge med, og I kan se mig, og jeg præsenterer stofferne, som de kommer hen i magasinet her. Lad os åbne op. Og jeg kan lige starte med at sige, hvis nogen af jer ikke har stiftet bekendt med Fibermood, så har vi jo lige lavet en super fin video, som I kan finde inde på YouTube, som guider en i at bruge bladet rigtig godt. Hvordan finder man mønstrene? Hvordan tegner den af? Er der sømmerum her eller der? Og alt det der. Så der ligger en fin video på YouTube og med mit jyske danske sprog, der fortæller, hvordan du bruger dit Fibermood bedst. Vi starter op her, og det er forsidemodellen, der kommer herinde i bladet.
Måske er nogen af jer heldige selv at sidde med bladet derhjemme. Vi har jo sendt en masse ud allerede her på forudbestillingen. Første model hedder Tammy, og det er en flot kjole med en fin V-udskæring, men det er ikke en halsudskæring, med flæse ned. Og jeg får totalt tankerne hen på prinsesse Dianas brudekjole, hvis nogen af jer kan huske den. Det var nemlig sådan, min konfirmationskjole så ud. Og jeg ser også denne her kjole som super god idé til konfirmander. Hvis nogen af jer har nogle unge piger, der skal konfirmeres til forår, så er det værd at vise dem denne her i en fin, klassisk brodé anglais, eminent flot til konfirmander. Men også til andre. Se, det den er syet op i på den første side her med de lange ærmer, det er sådan en fin viskose. Og grunden til, at jeg læser, det er, fordi man kan snart ikke mærke forskel, om det er tencel eller lyocel eller viskose. Og dem kan jeg simpelthen ikke få ind på nethinden. Her har vi sådan en kaffe latte med meget mælk i. Jeg kender ikke de der kaffenavne. Men en meget lys thai latte eller et eller andet i bundfarven. Altså sådan en creme de la creme. Og så med de her staferinger af sådan en fin fugleprint. Og om de er sorte eller helt mørk kaffebrun, det er det faktisk lidt svært at se, men meget lækker sat sammen og falder jo rigtig fint. Og det er simpelthen den model med den langærmede kjole, her med flæsen og her det med langærmer. Ja, så har de lavet modellen i lidt mere måske festlig udgave, og det er jo det, de lidt ligger op til, at det her special edition skal kunne leve op til, det er, at det er lidt festligt, eller kan trække sin festlige retning. Den sorte kjole her er uden ærmer, og den har jo det der fine lille taljebånd. Kan I fornemme det her? Holder jeg rigtigt? Ja. Den har sådan en lille løbegang i sidestykket med en snor i, som lige holder den ind i taljen. Den sorte kjole er syet i en af de sprøde poplinger her i 100% bomuld og en af de her sådan lidt sprøde bomuld. Det her ikke med den der shins-agtige overflade, som helt knitterne. Den er mere mat og så stadigvæk har det sprøde udtryk. Så meget enkelt til. Ja. Har vi udfordringer? Ja, men du ser lidt lave automatisk og stille automatisk skarp på tilfældige ting. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få dig til at blive skarp hele tiden. Ja, det er ikke sikkert, at jeg er skarp hele tiden. Der er lige lidt tekniske udfordringer med et eller andet, der zoomer ind. Jeg håber ikke, det ser alt for træls ud for jer. Så. De bliver søsyge. Ja. Er det kameraet, der laver det ballade? Okay. Så jeg skal stå stille? Helt stille. Ja. Jeg vil henlede opmærksom på den dame, der står her i baggrunden. Så skal du stille dig derovre. Det gør jeg. Det er også Tammy, der er syet op her. I en flot marineblå med en lille bitte rød streg. Og her har jeg lavet nogle super fine effekter med metaltråd i overlockeren. En bred rullesøm med metaltråd giver den her flotte indramning af flæsen. Og jeg har også de her bånd, jeg har syet af stoffet, er også blevet kantet med rullesøm og metaltråd. Og det skal vi simpelthen se. Så nu bliver de lige kommer lige ud på lidt mere søsygtur. Ja. Okay, gerne lige have en close-up her. Det så det er godt, Lone har smidt krykkerne. Ja. Så kan I se effekterne her med metaltråden. Og det er den, der hedder Metallic Sulky Metallic. Jeg har haft i overlockeren, og jeg har valgt den venstre nålestilling, altså en bred rullesøm, og lige sådan her på båndene. Og jeg synes, det giver lige med til at løfte til det der festlige præg på den her flotte model. Og det er altså en flot model, også i forskellige størrelser. Der kan vi altså være med i alle størrelsesgrupper i den her model. Og så vil jeg vise jer stoffet, det var her. Ja. Ja.
Og det kan være, hun har fået slukket i mellemtiden. Er jeg der endnu? Ja! Ah, hvor godt! Det er stoffet, jeg har syet kjolen i. Og Lone, der har du brug for at vide, den hedder Face Line. Og det er simpelthen fordi, de her røde streger, de danner et lille ansigt her på vejen ned. Men meget enkel, og alligevel bliver den jo festlig med lige det der røde glimmer metallic tråd. Ja, men er I enige med mig? Kan I se den også som en sød konfirmationskjole? Jeg vil gerne have noget feedback derude, hvad I siger til det, eller om det er noget sludder, jeg står og siger. Og husk at komme med spørgsmålene undervejs. Så hopper vi over til Ruby. Det er også en kjole, men vi er en helt anden kaliber. Her er vi over i en sweatshirt kjole. Kan I fornemme den? Og den er syet i både almindelig sweatshirt stof og her i sådan en, ribbet, klassisk lys grommeleret. Og her er den som bluse i en jogging isolé sweatshirt stof med print på. Jeg viser jer de forskellige ting her. Kjolen var først lavet i denne her kanonflotte lilla. Helt klassisk, faktisk adventslilla vil jeg jo kalde denne her. Og det er den kraftige, lækre isolé, så det er virkelig en hyggekjole, som er lun og varm at have på. Effekten på kjolen var jo bare et let, lille, rynket ærme. Det er en af de der basser. Uopti. Og denne her. Og Lone, den hedder den grå udgave her, som er også vil blive sådan en meget casual kjole. Den hedder Rip Knit. R-I-P-K-N-I-T i et ord. Grey. Hvor man simpelthen får sådan en helt basic kjole. Og nogen vil sige lidt kedelig, men den kan også være klassisk og kunne være smart med en lang vest henover. Og det kommer vi til lidt senere, det der med de lange veste. Og det, som blusen var syet i, er denne her isoli i sådan en puder bundfarve med sådan aubergine lilla fine streger på. Og det var så til blusen. Ja, det var en god idé. Jeg skal nok finde stregtegninger. Nej, ved du hvad, de er omme bagi, men det er fint. Det er godt. Der er en, der... Jamen, jeg kan sagtens blade frem og tilbage her. Jeg har pillet alt ud. Det, jeg lige vil få et til med de her ting, det er, at når vi skriver, at vi har rib, der matcher, så er det langt de fleste gange rib, der matcher. Hvis I er vant til at komme i butikken, det er jo hele udvalget, men hvis I handler hos os online, så er det svært selv at skal finde en rib i en farve, der passer til. Så derfor har vi jo en kategori, der hedder rib, der matcher dit stof. Og langt de fleste gange, så rammer det vi det rigtig, rigtig godt. Og hvis vi synes, vi kommer ud i nogle udfordringer, så ringer vi og snakker med jer, hvad retning man gerne vil trække det. Fordi det kan gøre meget for en trøje, om den er, om den der rib, den passer til. Se, tegningerne er trukket ud af forsiderne, så de er kommet herom bag. Så vi hopper lige frem til side 93. Og så ser vi, om jeg kan ramme det. Det her, jeg skal ramme. Det er godt. Der har I lige stregtegningen, og det er en god idé lige at bede om stregtegningen, fordi det giver et hurtigt view om, hvad det er for en model, vi snakker om. Så en loose kjole, som både her går hun altså med en fed lang paljetjakke hen over den her loose kjole. Så den kan sagtens peppes op til sjov og ballade. Og her med habitjakke over. Jeg kunne også lige se en fed lang hvid perlekæde ud over, så kan den simpelthen laves om til fest med det samme. Vi har faktisk i dag her i butikken haft en snak om, at hvad der egentlig er sket med vores fremtræden, når vi er ude til fester nu. Vi synes, efter corona, da vi blev lidt mere flade. Vi skal simpelthen have noget kulør og noget festligt på, og især når vi skal ud og mødes med hinanden. Vi skal have humøret op, vi skal finde lyset i det, vi render rundt i.
så ikke det hele det bliver så dystert. Så lige et lille kig herfra. Kig lige en ekstra gang i spejlet, inden I tager afsted næste gang. Den skal simpelthen lige have et squeeze mere opad. Det trænger vi simpelthen til. Nå, slut med alt det her pep talk her. Så ryger vi videre til Lucille. Og hun er her i en meget smuk kjole, som er med en kig til mausen. Der er simpelthen en snoning på blusen, som giver sådan et hul ind til mausen. Her er den syet i sådan en kraftig, lidt taftagtig kvalitet. Og når vi hopper herom, så kommer kjolen med et helt andet udtryk. I denne her festlige grønne farve med diagonale striber, og det er ikke fordi stoffet er taget på skrå. Og nu bladrer jeg lige med det samme om, så I kan se stregtegningen i samme hug. Ej, jeg har jo syet den. Jeg må vide, hvor den er. Den er her. Åh, det var en lille tegning, vi har lavet den. Er det rammer jeg? Ja. Godt. Så snoningseffekt på overdelen, og en nederdel, der er i... Ja, i faktisk 7 baner, og den har den der lidt havfrueagtige svej. Og grunden til, at jeg ved det, det er faktisk fordi, at jeg har allerede pattern hacket. Så jeg har snuppet nederdelen for den der kjole. Så det går lidt baglæns. Denne her nederdel er simpelthen underdelen fra den kjole med det her hul. Ah, jeg kommer altså ikke i en med sådan et hul ind til mausen her. Det synes jeg ikke, jeg vil udsætte nogen for. Og jeg tænkte lige først, at det kan være, at man kan have en blonde top indunder eller noget. Det er ikke mig, men det er der mange andre, der gerne vil, og det er skønt, at alle hopper ud i det, de har lyst til. Men her er simpelthen underdelen. Prøv lige at gå helt tilbage til Gine. Underdelen fra kjolen. I kan se den hele vejen rundt. Yes, ja, der er... mikrofon. Der er usynlig lynlås her midt bag. Så bagstykket er delt i to, så er der et sidestykke og et sidestykke og et forstykke til fold. Og jeg tror godt, I kan fornemme den der lidt havfrueagtige fald, den har i nederdelen. Nu får jeg alligevel flæsket at se, fordi jeg har så bare sat det her fine fasonbånd i oppe i toppen. Så jeg simpelthen tegnet mønsterdelen af fuldstændig efter modellen, og så sat det her fasonbånd i oppe i toppen. Og lynlås ned i nederdelen. Og fasonbånd, det er jo det her. Sådan et meget fast ribsbånd, men som har fason efter linningen rundt, eller taljen rundt. Og det gør det altså meget enkelt at lave en fin og nem fast kant heroppe i taljen. Stoffet, jeg har valgt til nederdelen, det er tencel, eller lyocel. Lyocel hedder det. Og jeg faldt simpelthen for et par uger siden, jeg så Julia Roberts til en eller anden gala-ting i total dejlig shocking pink. Og jeg tænkte bare, ej, altså, fantastisk farve. Og vi kan lige så godt vende os til den her farve, for jeg kan bare se alt, hvad der stormer frem hen i foråret. Og jamen, de næste par år, vi får trendfarver for 24 og sådan noget nu. Vend jer til pink og lyserøde farver. De blander sig ind i mange andre farvekombinationer. Den her hedder, det er faktisk også en fibromut fra et tidligere blad, Gladys, Gladis Pink. Det var Lucille-kjolen, som jeg allerede har hacket i. Og hvis der er nogen, der ikke har hørt om det der med at hack, så er det, når vi ændrer mønstrene enten en lille smule, eller bare tager noget af dem og fremstiller det i en helt ny måde. Nå, vi fik ikke set stribet, Lucille. Det er denne her frække sag. Og her er vi ude i en olivengrøn bundfarve, og så med en jadegrøn, smaragd jadegrøn, strib, der er trykt diagonal på denne her, og den er satinvævet, det vil sige, at den er glat i overfladen. Det er ikke blankt, men den er glat i overfladen.
Og det er også en viskose og bare super lækkert. Super lækkert fald. Men lidt frækt af de her striber, de er trykt diagonalt. Og så skal jeg huske at sige til jer, at vi laver jo igen, hvis I skulle blive fristet i løbet af aftenen til at bestille noget. Og I køber noget stof til en model fra enten det her blad, eller også et tidligere Fibermut blad, så skriver I i vores notatfelt ved bestilling modellens navn, FM, og så modelnavnet. Så lægger vi en rulletråd med, der matcher farven på dit stof, fordi det er jo det, der igen kan være svært. Hvad er det helt lige præcis for en nuance, har jeg nu den tråd? Men bestiller I inden på søndag den 4. 23.59, inden 23.59, så er der den mulighed for at få tråd med, der matcher i farven, til et Fibermut-projekt. Så husk at skrive i notatfeltet, hvad det er, I skal sy, og henvise til det stof, I skal sy modellen i. Så kommer vi videre til de lange veste. Veste har jo figureret både som strikket slipover og så videre, men her har vi en super flot, lidt ligesom en habitjak uden ærmer, eller frakke uden ærmer. Det er Elba, vi snakker om. Og Elba er simpelthen en lang vest med sjalskrave, og den har fået det der lille hak i sjalskraven, så den refererer til sådan en habitjak-krave. Og der er også lommer på. Og det er lommer, der er syet, ligesom en paspoleret lomme. Og den er virkelig lavet her i mange fine kombinationer og i mange forskellige stykker stof. Dem guider vi os lige igennem nu, men I skal lige have lov at se stregtegningen på Elba. Er I med derude? I ikke falden i søvn, vel? Vi har 75 med. Det var dejligt. 68, nu skal I bare se her. Der er stregtegningen på Elba. Så dobbelt... Nej, det var godt. Dobbeltradet, kan I se her. Dobbeltradet. Og med habit revers, han har sagt. Ja. Og fine lommer. Og en slis bagpå. Åh, det var godt. Det er dejligt. Det var nogle gange rart lige at få sådan en dåse applaus eller latter herinde. Der bliver så stille lige pludselig. Det, som Elba er syet i, det kunne være denne her fantastisk lækre... ja, jeg har lyst til at sige græsgrøn, men den er lige en snært lysere end sådan en saftig græsgrøn, men virkelig flot greenery, grøn farve. Og det er sådan en uldbuklé, som ikke er ren uld. Det er 35 uld og 65 viskose. Og det er jo den her udgave, der sådan er lidt strikket. Det er faktisk den, vi i rød sælger til mange tænkehuer i lige nu. Det var den ene udgave. Jeg skal lige redde det her stykke stof, ikke få det druknet. Og den anden udgave er denne her fluffy frakkeuld. I den skønneste pistagegrønne farve. Med sådan en lu henover, sådan en rigtig kraftig frakkeuld. Flot farve også, der lyser op nu i den mørke tid. Så var den lavet også i denne her smukke farve, hvad kalder vi den? Den kalder de hazel, som i hazelnut eller som i hasselnød. Jeg vil også sige sådan lys kanel. Det er vores bambuskvalitet i sådan en buksevare og jakkevare med bambuskvalitet, vi kører med i mange farver. Og den var også sygt op i den vaskede boblefløjl. Så virkelig forskellige udtryk, man kan lave med denne her vest, afhængig af, hvilket materiale det er, man vælger. Denne her farve er sådan helt duset grøn, sart grøn.
med blå undertone og blågrøn undertone. Synes lige, I skal have lov at se bladet af, eller billedet af dem igen. Det var de her. Og så de to flotte, saftige grønne kommer her. Ja. Så går vi videre til nogle hvide bukser. Og de hedder Freja, og de er faktisk syet her næsten som sådan et habitsæt, så det er altså dem, der er på her ved de samme modeller. Ja. Så vi er fat i de samme stoffer, som I lige har set. Plus, og det er en bred model med faktisk med elastik i taljen. Store læg og elastik i taljen, det er nummer 74. Har vi den? Mm-hmm. Ja, stregtegningen her. Store læg foran og meget vige ben og elastik i taljen. Og her er de lavet i lilla vegan leather eller super flot gul fløjl. Så igen også et mønster, der henvender sig til mange forskellige materialer. Her har vi den vegan læder. Det kan jeg ikke sige. Læger. Det er vegan læger. Og jeg, måske nogle af jer har stiftet bekendtskab med den. Fibermood har kørt med den her kvalitet i flere forskellige udgaver. Og den har jo den her skønne, skønne bagside. Så den er lækker at have på. Den har sådan en blød, fin bagside. Og det har jo også noget elasticitet i sig. Smart til både bukserne, men også smart til nederdele. Kjoler havde de syet sidste gang. Og en fin lille farve. Og den fine gule fløjl. Denne her. Sådan en safrangul. Virkelig flot gul farve. Og denne her bobbelfløjl er jo den, der har elasticitet. Kan I fornemme, den kan strække her. Ja. Hov, så dukkede der lige nogle ekstra æsker frem. Jeg skal lige have lidt til stemmebåndet. Fordi det er jo snart ved at være juletid. Så hvis I enten søger efter julegaveinspiration til jer selv, eller til hvad I skal give til andre, så har vi fået nogle rigtig fine æsker her fra Hemline. Så nogle små metalæsker. Og der er tre forskellige størrelser, alle sammen med lækkert sygrej i af lidt forskellige karakterer. De ligger fra 135 og op til 375, men den store her er der for eksempel også rulleskærer i. I kan se dem inde under vores nyheder, der er der billeder af æskerne og deres indhold, og det er Hemlines sygrej, så det er kvalitetssygrej, der ligger i. Jeg synes, det er en lækker enhed både at have det i, og også et flot design og et grej der i, det duer. Og er man ude i en lidt større ønske, så har vi altså også et monster lækker sæt her fra Faf med linealer og rulleskærer og skæremåtte i sådan en fin quilt editions kit. Men find dem inde på vores nyhedsside. Der ligger de her forskellige bokse, som sådan en lækker ting at give som julegave. Sidste nye fra... hvad er det hedder? Det er glemt. Mindful making. Tak. Skulle lige have et stikord. Sidste nyt fra dem er, at der er kommet nye bokse med nye motiver og nye ting i. Det er jo dem, der, hvor der er kits til at hækle, brodere, knytte, eller hvad er det sidste? Det er, hvad hedder det andet? Makramé. Det går godt med ordene lige nu. Og der er der kommet for eksempel det her, det er sådan et indkøbsnet, hvor man kan bruge punchnitlen. Det var den, jeg var lidt efter. Punchnitlen til at lave nogle flotte
udtryk på det her net. Og det vil sige, at alt grej er i sådan en æske, og der er en tag i, så man kan simpelthen slutte af med, om hvis man laver projektet inden, og så pakke gaven ind i selve indpakningen. Så der er tænkt grundigt over, hvad det er, man afleverer her. De ligger inde under vores nyheder, men også under det, der hedder Mindful Making. Alle de her bokse med gode projekter. Så kommer vi til en af de modeller her, sammen med bokserne, vi lige har kigget på. Det kunne folk godt lide. Det er godt. Dejligt. Her kigger vi på Suri. Og Suri, hun er her, men hun er her faktisk ikke alligevel. Suri er en af dem, de har hævet frem fra tidligere blad. Det er fra Fiverr Mood nummer 13. Og hvis I lige skal se, hvordan det så ud. Hold nu op, det har jeg godt nok også slidt op, altså. Der er masser af gode modeller her i. Blandt andet Suri. Og det er en af de ting, de begynder at gøre, det der med at vise en... I stedet for, at de tager et eller andet Samsø og Samsø bluse og viser til bukserne, jamen så hiver de et mønster ind fra et tidligere blad, så hvor man måske har mønstret fra. Det skal siges, hvis det er et mønster fra et blad, der ikke bliver trykt mere, så vil man altid inde på Fiverr Moods egen side kunne købe det online mønstret, det enkle mønster. Men Suri er syet op her i en flot viskose og bomuld, og igen går det her diagonale stregprint igen. Flot paprikafarve med sådan en lidt aubergine-agtig stregeffekt. Så flot stykke stof her til Suri. Og jeg håber, det giver mening, det der med, at man genbruger mønstrene fra tidligere blade. Så kommer vi til Nelly. Og Nelly, hun er sådan, jeg kalder det for en twiggy kjole. Sådan en lille, kort kjole med et fint ærme, der har lidt trompetfæson. Og kjolelængden kan man jo altid regulere på op og ned. Nu skal I lige have lov at se den i stregtegning. Nelly, where are you? Side 84. Den kommer her. Rammer jeg, Lone? Ja. Godt. Og den er meget enkel. Helt til fold på forstykket. Lille trompetærm. Lidt trompet. Og så har den slis i nakken. Og den skarpe seer vil jo se, at det er den, jeg har på som bluse. Så nu har jeg også hacket Nelly og lavet den som en kort bluse i stedet for som en kort kjole. Den her, jeg har på, er en silke, en af vores italienske venner. Og jeg havde længe gået og lurt på, fordi den har så et udtryksfuldt mønster. Jeg ser det som sådan lidt papirklipsagtigt, at jeg skulle finde en enkel model til den. Og det synes jeg, jeg har fundet her i Nelly. Jeg har kortet den af, så den har en... Jeg har lidt kortere på mausen, og så runder den lige ned. Jeg håber, det virker, som det skal, at den runder ned og bliver lige lidt længere her bag på numsen, så det ikke bare er skåret lige over. Og den går jo altså lidt ud i sidesømmene, så den får lidt fald og lidt hvide. Meget enkel og med knap lukning, og knappen er faktisk sygt indvendig, så de leder lidt efter det der udtryk af, at det skal se meget sådan simplicity-agtigt ud, uden alt for mange pyntestikninger. De har syet den op i både deres vegan læder, og så også denne her skønne, flotte, med de diagonale striber, der går igen, som vi så før i den grønne. Her har hun faktisk, er det ikke her, hun har en rullekravbluse indenunder, så det kan man også. Og I skal se, det er... Denne her, som der er lavet i modellen, det er en shocking red. Den er ikke orange, den er rød, men den er helt nede i den, på vippen over til orange. Og så tror jeg, at i lyslilla, den er simpelthen sådan, den næsten helt står ud. De diagonale striber. Jeg kan simpelthen ikke se, om de er lysegrå, eller om de måske er lidt lyselilla. Men virkelig et frækt stykke stof her, der giver også noget statement i, at nu skal vi simpelthen have noget kulør på tilværelsen. Samme kvalitet som i den grønne, den satinvævet overflade, som falder blødt. Og stoffet, jeg har lavet min bluse i, er den, der hedder Zeta. Oh my god, og så hedder den et eller andet. Den hedder
Ja, jeg tror, jeg er nødt til at gå til italiensk. Giardini. Det er nok Rita, der kender de her blomster, tænker jeg. Men den er virkelig smuk. Den mørke farve tror man er sort, men når man kommer tæt på den, kan man se en svag mørkeblå spil ned i den her mørke farve. Og så er den sådan helt sart lysegrå i printet ved siden af. Og i den lækreste silke. Meget, faktisk også meget enkelt at have med at gøre og arbejde i. Og når vi har fat i de her stoffer, som er fint vævet og tæt vævet, så er der altså kommet en nyhed inden for vores symaskinnåle. De her Smiths symaskinnåle har lavet nye black needles, altså de her nåle, vi kender som universalnåle, superuniversal, hvor nålen har fået den her belægning, som glider lettere igennem stoffet. De er kommet i super fine, og det vil sige, så her er vi nede i en 60'er og en 70'er nål. Og så med den her belægning på, som glider godt igennem stoffet. Jeg har brugt 60'er nålen, da jeg har syet her i silken og også i nederdelen. Og jeg var overrasket over, at jeg havde frygtet nogle gange, hvis jeg nu for eksempel i fasonbåndet, det er jo lidt hårdt, om jeg nu skulle få en nål flyvende hen i hovedet. Men de er faktisk utrolig stærke, selvom de er fine. Så sy med de her super fine, black super fine i de tætvævede stoffer. Husk med 60'er nålen, den skal I altså ikke udsætte jeres nåletråder for på symaskinen. Den kan ikke være der, den krog. Nåleøjet er simpelthen for lille. Så der er det jo, I skal huske at tråde nålen, inden I sætter nålen ind i maskinen. Det er meget nemmere at tråde den ude i hånden, og så sætter I nålen ind i maskinen. Du ser mærkeligt ud i hovedet. Ja. Nå. Den tager vi bag. Ja. Godt. Så går vi videre til Amelia. Amelia er her i en lilla farve, og jeg bladrer lige hurtigt videre, så I egentlig ordentligt kan se, hvad det er. For det er en flot heldragt, jumpsuit, kedeldragt, one piece, eller hvad vi nu skal kalde den. Og vi finder den lige i, den kommer her, stregtegning. Har vi ramt? Ja. Godt. Så den har sådan et bærestykke og sådan en lidt hængeskulder og med en knapstolpe. Og lavet i lidt forskellige materialer, som gør den mere eller mindre elegant eller mere daglig afhængig af, hvad man spicer den op med. Den er lavet i vores bambuskvalitet i denne her flotte lilla farve. Smuk lilla farve, og igen en farve, der lige siger lidt mere end bare at være for eksempel mørkeblå, som også er en pæn farve, men her får man ligesom et statement af, at man har en farve på. Eller i denne her Dusty Rose, det er også bambus. Og her er vi jo ude i den, der hedder Premium Bambus. Vi har den i flere farver. Den har en meget flot Panama-vævning, så den træder meget tydeligt frem i vævningen. Og den har ligesom et velance-udtryk i den her smuk. Er det ikke Dusty Rose, den bliver kaldt? Jo. Dry Rose. Så denne her ting, der er imellem at være brun og gammel rosa og teglrød farve. Det var Amelia i One Piece. Så kommer der en lidt speciel model her i Fivermood. Det er folkene bag bladet er gået sammen med modemuseet i Antwerpen, der hedder MOMU, om at lave en model, de har gravet frem i deres tidligere. Det er et museum, der rummer en masse modehistorie, og der har de gravet denne her fine lille jakke frem. Og det, der er lidt specielt den her gang, er, at i bladet er mønstret omme på mønsterarket, men syvejledningen skal man ind og finde.
online inde på Fibermoves hjemmeside. Og man går ind ved at logge ind med sin e-mail og et password. Og så finder man hele syvejledningen eller tegningerne til at lave den lille vest eller slutvold jakke her. Så mønstret er i bladet, men vejledningen finder man online. Og det er altså fordi, det er et eller andet samarbejde med det her museum, at det skal foregå på denne her måde den her gang. Der er ikke nogen udgifter forbundet med det, det er bare, at man skal finde vejledningen online. Og her har de gang i kviltene. Den basefarvede kvilt her er en, der også har været brugt i tidligere Fibermood. Og så er der denne her flotte, nødebrune farve, som også er fin. Og kvilt er bare stadigvæk mega meget i vælten. Så den her helt sarte, og det her vi er ude i bomuldskvilt, så det er ikke noget med regnfast eller noget som helst. Fin bomuldskvilt, den her i sådan en biskitfarve, kiksefarve. Den hedder Irma, står der det? Ja, Irma Toasted. Spørgsmålet er, om den er derinde i mere. Der er et meget lille stykke tilbage, så hvis der er nogen, der er interesseret, så må I lige tage kontakt til os. Men den, som den er lavet i bladet, er jo denne base. Ternet i kvilten. Hvad er vi ude i? Sådan noget omkring 6x6 cm, tror jeg. I en rigtig flot nødebrun farve. Bomuld, batist, og så er stikningerne igen med blank sytråd, og det giver altså en fin effekt. Og så den lys på indersiden. Upti, vi ser lige her. Lys med også bomuld på indersiden. Men vi har masser af kvilt i både blank og mat og vandtæt og ikke vandtæt udgaver. Det var Lucy. Så kommer jeg lige til den her sjove side, og det er jo den, hvor vi ser, hvad folk har fået lavet fra de tidligere blade, og hvordan man kan forvandle mønstrene rigtig, rigtig meget. Og der kan jeg lige vise jer, for eksempel har jeg vredet det her nummer 21. Hvis ikke man har det på hylderne, så skal man få fingrene i det, fordi det er simpelthen også så mange gode ting, vi har fået ud af det blad. For eksempel Farah her. Super flot kjole med en meget speciel ærme med et stort læg skjortekjole. Lige det her stof er udsolgt i denne her farve, men det er i stadigvæk i denne her. Og det er den, der hedder Hush Petrol. En af vores italienere, en bomuld og med en fantastisk stor print, der egner sig godt til sådan en skjortekjole. Så det er altså Farah for nummer 21, jeg lige vil fremhæve. Og lige sådan har jeg også vredet denne her, som jeg aldrig troede, jeg selv skulle have på. Den hedder Cleo. Sådan en lille, kort, rundskåren kjole. Og den er endt ud i denne her bluse med skød, så hvor jeg simpelthen har kortet kjolen af, brugt forskellige stoffer til hver mønsterdel. Alle overskæringerne er på mønstret. Sjov effekt med knapper ned i ryggen. Og så blev jeg inspireret i min sommerferie, da jeg var i Østrig og så alle dirndlerne. Jeg kunne simpelthen ikke lade være med at føre alle de der bånd, de bruger dernede, over på noget af det, vi render rundt med herhjemme. Så tingene kan virkelig tage en drejning ud for de her mønstre. Bay er også en af dem. Her har jeg faktisk næsten gjort, som de siger. Denne her nederdel hedder Bay og er også fra nummer 21 med lynlås ned igennem og i den lækreste skind. Og nu har jeg glemt den herhen, men jeg tror, den hedder noget med vintage leather. Vi har den i forskellige farver. Altså, den ligner en million, denne her nederdel. I den her fake skin, men som simpelthen ser så ægte ud, og den er smør 40 at have på. Og med lynlåsen hernede igennem. Den er i en 3-4 farver. Så man får altså meget ud af
at kigge på mønstrene med lidt andre briller nogle gange. Jeg for øvrigt også meget tæt på at sy en flot sort quiltjakke efter mønstret her på forsiden. Men den side er der jo altid i bladet. Og det er der, man også kan gå ind, og hvis man følger Fibermood på Instagram eller Facebook, så ser man tit de her modelbilleder komme frem om, hvad andre rundt om i Europa har, eller måske hele verden, tror jeg efterhånden, har syet op efter mønstrene, og det er virkelig inspirerende. Så kommer vi her til en fin jakke, og der igen bliver der lige henvist til en kjole fra et tidligere blad. Hvad var det nu, kjolen hed? Den hedder Elodie fra et af de tidligere blade. Var vi ude i noget nummer 12, tror vi. Ja, som en af dem, der ikke er i tryk mere. Men altså, hvis ikke man har nummer 12, så kan modellen købes online hos Fibermood. Den er lavet i piskesmæld i det her dejlige print. Flot brændt rød farve med små, nærmest sådan hvide snebær på. Og i vores yndlingsviskose krab kvalitet her. Og jakken, som så er det, mønstret henviser til her i bladet, det er fra, eller ikke fra, den hedder Marcia. Og kan laves både som vest og som jakke. Og jakken her kan I se er lavet i den samme brune kvilt, vi lige har kigget. Og så har de valgt sådan en sheepskin til vesten. Og den vi kunne anbefale til det i sheepskin, oversat til jysk, som betyder forskind, det er sådan en fin krøllebølle her. Denne her er en ekstra fin og tæt udgave. Lone, du vil gerne have et navn. Den hedder Bolig Teddybier Råhvid. Det var et flot navn. Det er det, det er. Fine, tætte krøller, og vil være sjov at lave vesten i. Det er for øvrigt også det, der bliver brugt rigtig meget nu til puder og pøller. Og de ligger i de dyre boligbutikker til, eller de ligger i de fine boligbutikker til dyre penge. Det var sådan, det skulle siges. Her. Hvad siger du? Modellen? Ja. Og jeg skal måske lige tage og vise jer tegningen af Marcia. Den kommer her. Måske et sted. Nå. Der var Marcia. Trykknapper, ståkrave. Listelommer, som vi jo for øvrigt lige har lavet en super god video på, I finder på YouTube og søger på listelommer. Så det er Marcia. Og så kommer vi til en fin kjole. Og ja, inden jeg viser jer det her, så siger jeg bare, nej, vi har ikke strikmønstret. Fordi hun har en fed cardigan på. Jo, vi kan finde noget, der minder om, men lige den her har vi altså ikke lige strikmønster til. Det må blive det næste, de bevæger sig ud i at lave mønster til strik. Men kjolen er den, vi skal have fokus på her. Her i en også en piskesmæld i en dejlig farvekombination. Og her i en flot lyusel. Slå om og vid det i nederdelen og læg på ærmet. Flotte detaljer. Jeg tror, den kommer i en mere her, og den hedder Octavia. Det er de to, den er lavet i. Men med dejlig masse rundskåren hvide i kjolen. 87, det er faktisk en slå-om kjole. Og med pænt meget hvide på ærmerne. Nu skal vi hjælpe, om jeg rammer. Ja. Godt. Og materialerne, de kommer her. Piskesmæld, og det er jo krabviskose. Piskesmæld. Denne her flotte, lyse syren, lilla i bunden, og så med en dyb rød plet, fræk farvesammensætning. Virkelig fin.
og sådan lidt et lidt pletagtigt mønster, men det er ikke prikker, og det er heller ikke leopard. Smart print. Og så var det denne her Lyusel, som er tilsvarende det, jeg har nederdelen på i en meget smuk farve. Ja. Jeg har lige fået at vide, at jeg skal tage mit koncentreret ansigt af. Og så... Nå, det var farven, du smilede af. Nå, jeg troede, det var mig, der så for koncentreret ud. Det kunne godt være. Det her er sådan en, ja, lavendelrosa, flot, flot vare. Og den er jo fed og tung i kvaliteten. Den falder så fint. Og som sagt, ligesom det, jeg har på i nederdelen. Ja. Så. Jeg tror, vi er nødt til at se den der kode en gang mere. Skal vi se koden igen? Husk det. Det er rigtigt. Får I lyst til at bestille noget for det nye Fibermood? Eller noget andet stof til en model fra det nye Fibermood, eller en af de andre Fibermood. Inden på søndag, den 4. 23.59, så skriver I i notatfeltet, at I skal sy den model i det stof, og så lægger vi en rulletråd med til i den Fibermood-model, I skal sy. Så husk at skrive det i notatfeltet, når I går ud ved adresseskrivning. Kommer I her ind i butikken inden da, så siger I også lige, det her det er til den her Fibermood-model, og så får I også en rulletråd med herinde til det projekt. Så kommer vi over til en speciel bluse, som hedder Tallulah. Det er det ord, jeg har øvet mig på. Tallulah. Den har en speciel ryg med sådan en lille kig ind her i ryggen med et bånd, der kører igennem en løbegang og bliver trukket sammen. Og et flot, effektfuld ærme. Den kommer her i en anden opsyning. Det gjorde den ikke. Nej, vi tager lige stregtegningen i stedet for, så kan vi bedre se, hvad det er, vi har med at gøre. Flæser på. Skal vi se, om jeg kan ramme rigtigt. Den er væk. Den er simpelthen forsvundet. Der var den. Side 99. Undskyld. Det var klappen, der gik ned. Og det er altså også en af dem, som lige skal tykkes lidt på. Kan jeg ramme rigtigt her? Ja. Den har altså det der fine hul i ryggen, og så er den ellers meget enkelt, sådan flagermus-agtig. Det betyder altså også, at den kan tage nogle sjove stoffer, både med store print, men også strik og sådan nogle ting, som får et fint fald i denne her model. Stoffet, den er lavet i, er denne her, som jeg vil ønske, jeg kunne stikke den helt ud igennem skærmen til jer, så I kunne fornemme, hvor smukt de her farver virkelig blender sammen. Den er sådan en gylden base i bunden. Så har den både med helt mørke sorte og aubergine og lidt lysere rose, de der stiblerede krimskramser der. Virkelig flot, som det spiller sammen, den her. På en eller anden måde, så opfatter den sådan lidt camouflage-agtig, men det er mere bare, fordi det er sådan flot blender sammen. Og det er en viskose, som falder flot, så den kunne være fin i mange af de modeller, der er vist heri. Kalder de den for animal print? Okay. Det kunne også ligne sådan et dækspor, der er drønen rundt herpå en eller anden på en BMX-cykel. Det er det nok ikke. Men den er smuk og fin til denne her bluse, men også til flere af de andre modeller heri. Hvorfor er det, jeg synes, den også var sygt op i den røde? Det er, fordi jeg måske blander to modeller sammen. Det gør jeg. Så kommer vi til denne her. Sådan lidt japanske, sådan lidt skulpturelle snit.
Og hvad den hedder? Den hedder Ronda. Den har simpelthen sådan en firkant med belægninger, som giver sådan et lidt... jeg synes, der er et eller andet japansk over den. Den er syet op i forskellige materialer. Blandt andet sådan en hvid hør med struktur. Eller i den sorte bomulds crash på bling. Eller den flotte, sådan lidt hindbærfarvede. Det er igen en piskesmæld. Smuk farve her. Og denne her piskesmæld har vi lige fået hjem i en 6-7 farver. Så her i forbindelse med Fibermood kalder vi den her for Ronda. Men hvis I søger på piskesmæld, så vil I se alle de farver, vi har dem i. Og de er jo bare super skønne at have med at gøre. Og på en eller anden måde synes jeg måske, at den der model ikke råber på noget, der sådan er vildt meget mønster. Det er i hvert fald ikke stor kontrast i farven, så man ligesom får lov at se det der fine snit. Så noget, der sådan matcher op i farverne sammen, vil være flot til den her model. Der er knapper ned i ryggen. Vi skal lige se den på stregtegningen her. Så ser vi her side 90. Her kan man næsten bedre se detaljerne. Er det her? Ja. Med knapper ned i ryggen, og så de der fine firkantede linjer. Sjov model. Og kan også virke rigtig elegant. Det var Ronda. Og så er vi nået til Sasha. Som er enten en kort kjole eller en bluse. Med en flæs rynket ind i livet, og så har den en meget speciel ryg med et flot snoretræk, som også giver noget elegant med det her snoretræk på ryggen. Syet op i enten en sprød popling eller i et flot print, som kommer her. I skal lige have lov at se stregtegningen, for den er både med en og to flæser. Så den kan både være kjole og bluse. Og den har vi... Er det her? Mm. Ja. Og den er syet op i dette skønne print. Igen, fantastisk sammensætning af farver. Frisk. Grøn. Med frisk grøn med lyserød. Ej, undskyld. Olivengrøn og en blågrøn, sådan en lidt mørk græs, græsgrøn. Og så de der prikker. Og lidt karrigul også. Altså nogle skønne farver sammen. Og denne her, det er en tencel og viskose. Så passer også til rigtig mange af modellerne her i bladet. Ja, så tror jeg, vi er ved at være igennem bladet. Og så ligger der lige sådan nogle pakker her. Og med det vil jeg lige sige, at vi elsker at pakke ind herinde i Stof & Sy. Og vi har i mange år gjort en ære ud af at pakke flot ind, og vi har solgt til gaver, når man er fysisk i butikken. Rita, som er herinde, er jo den store sløjfemager, og hun er simpelthen fantastisk til at lave sløjfer. Og hun bruger alle vores båndrester til at få... lave de her sløjfer til os, så når vi pakker ind, så kommer der fine sløjfer på, som hun har lavet på forhånd af vores båndrester. Og den del har vi prøvet at føre med ud på vores webshop. Så står du og bestiller noget, som skal bruges til en julegave, så kan man nu klikke af, at man gerne vil have det pakket ind som en gave. Og man kan også klikke af, hvis man vil have forlænget den almindelige byttetid. Der kommer lige en kasse ind her. Se her, de ligger her forhåndsklar, vores sløjfer til at sætte på til gaverne. Så man kan klikke af, så man også får forlænget byttefrist helt til 15. januar. Vælger man den løsning med at få gaverne pakket ind online, så husk lige at skrive i notatfeltet, om det er én gave, eller det er forskellige gaver, eller de to skal være til vores Diana, og den der skal være for sig. Lige beskrive, hvis det er, vi skal pakke ind. Det gør vi gerne. Så det er en mulighed, en ekstra mulighed, vi kan yde her for Stof & Sy, det er at få gaven flot pakket ind, selvom du bestiller online. Ja,
Ja. Lone, hun siger, at vi skal spørge, om der er nogen, der har fået lyst til at sy. Og det står jeg pænt og spørger om med ryggen til dem. Det er, fordi jeg skal lige være sikker på, at jeg har husket det hele. Bliver I inspireret? Får I lyst til at sy? Og er I glade for at bruge de her fiber moves? Alle de der ting vil vi super gerne høre. Og hvis I kommer med nogle positive tilbagemeldinger nu her på kommentaren, det er vi super glade for, det er en ting. Men I skal saftsus med husk at fortælle det til alle andre også, så vi kan få løftet den her syflok i Danmark til at få lavet nogle super smarte ting. Vi skal have støvet den her sybranche af, og det synes jeg Fibermood, de er med til at gøre et super godt arbejde for. Stofferne her får vi fra Polytex nede i Holland, og de er også med på beatet, og det er det samarbejde, der giver det her smarte udtryk, jeg længe synes, vi har savnet. Så hvis spørgsmålene ikke hænger på træerne nu, så synes jeg, vi skal snart takke af. Er ikke flere spørgsmål? Jeg vil gerne have spørgsmålene på mail. Ja, som Lone siger nu, kommer spørgsmålene i hovedet her efter udsendelsen, så skriv endelig til os på info@stofogsy.dk. Det er den bedste måde at få fat i os på. Man kan skrive på alle mulige mærkelige medier, men det er ikke altid, at vi opdager beskeden. Så info@stofogsy.dk, der ser vi i hvert fald mailene. Så ellers vil jeg sige tusind tak for jeres selskab her i aften. Jeg ønsker, I var her lige foran. Åh, det ville være fantastisk. Men lige nu, så er vi her på den her måde, og jeg håber, jeg har kunne inspirere jer til at komme i gang med at sy efter Fibermood Special No. 1. Rigtig god aften til jer derude.